Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg vores 2 dejlige kollegaer med fra de gamle dage. Vi har Karsten med herovre. Og så har vi nemlig Karsten. De tiltaler mig selvfølgeligvis her bedst i bussen. Og mit navn det er stadigvæk Gregers. I dag, der skal vi noget anderledes, det er det jo altid. Og vi skal simpelthen The Big Bug Challenge. Ja. Og det er fucking sjovt, tror jeg. Det er et spil, hvor der står Do your dare to taste. You might like it, og det tror jeg ikke. I den anledning har vi simpelthen inviteret en insektentusiast her i studiet, der hedder Bob Bænkebider. Ham vil jeg egentlig gerne byde velkommen til nu. Fantastiske alle sammen. Nå ja, du har jo prøvet dem alle sammen. Hvor var det, du boede henne? Var det Rebild Bakker? Noget i den stil. En jordhule? Ja, jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, men det var nede under jorden et eller andet sted. Ja, en træstamme, ikke? Jo. Jo, træstamme. Ja. Sammen med alle termitterne. Ja, sammen med alle Ja, og bænkebiderne under bakken ja. der. Ja. Hvad er din uddannelse egentlig taget? Bænkebider. Bænkebider? Okay. Ja. Det lyder da godt nok. Jeg har boet som bænkebider hele mit liv, og de smager så godt jo. Ja, vi skal til at i gang her, og det vi simpelthen gør, det er, at vi på skift binder det her, den pil her, og så lander den på, det var så de der frikadeller der, eller hvad fanden. Og det er jo sådan, at yngste mand starter, og det er jo så dig, så, og det vi også gør her, det er, at vi spinder for personen til venstre for os, så det er, at man ikke spinder for sig selv. Så jeg tænker bare, you go for it. Så Karsten Musen, så kører kus. Jamen, det er den der frækker der. Hvad er dine erfaringer med dem her, Bob? Jamen, det er nogle af de delikatesser, der er ude på savannen jo. De er jo svære at fange. De er jo nogle små krybstyr. Men de smager simpelthen så godt. Du ved. Nu kommer jeg lige med sådan en gætteleje her. Var det godt, eller var det ikke godt? Nej. Så den var jo ikke så god, Karsten. Så ja, du spinder jo. Ja. Så for... det er jo så til dig, Bob, den her. Det er jo melormen her. Det er en god gammeldags lille melorm. Ja. Den er simpelthen så god. Den siger man også, at det er Tag en ordentlig fed en. Og du tager simpelthen... Hold kæft, hvor er det... Kan du beskrive, hvad der går igennem? Jamen, det er jo... Ja. Det smager jo sådan lidt af en gammel popcorn. Gammel popcorn. Og sådan lidt af rådden chips, ikke? Jo. Jo. Det er ikke helt den gode insektsmag, som jeg er vant til. Nej. De har nogle underlige smage, de her fætre. Og kusiner. Ja, kusine også. Og onkler for en god en til dig. Please. Den her, ja. Det er jo ikke så slemt, kan man sige. det er... De ser altså ellers gode ud. Ja. Det er, jeg tror også, det er melormen, det her. Og, Det er det i hvert fald. hvorfor føles de føles sådan glatte ad? Det er bare fordi, de er så tørre. Jeg vil også være sej, så jeg tager også lige sådan... de er fucking glatte. Det var også i går. Ja, og Det er bare godt, hva'? hvis I har været i Maxi Zoo, når I går ned igennem den gang, hvor der er alle kødben og sådan noget, det er lidt det smager af. Nu er den lidt mere kras. Ja, det smagte jo ikke særlig godt, men så er det jo så min tur til at spinde og Nej, det synes jeg faktisk ikke. bedømme, hvad for en skæbne du skal ud for. Det synes jeg faktisk Jeg ikke. håber rigtig meget, du... Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det kan du lige så godt glemme. Jeg skal ikke have det der. Han skal simpelthen have... Chokolade, der er kommet på Han det. skal have dem her. Og det er en af de 2, som der vi her i studiet vi frygter allermest, så jeg vil bare sige held og lykke. Og arrivederci, bon appetit. De lugter lidt af brændt chokolade, synes jeg. Ej, hele... Ind med den. Wow. Kan du beskrive... Du skal ikke... Hallo? Det er godt. Ikke kvalm. Ej, Er det kvalm? Meget sådan, det er sødt. Det ligner, ja, og så smager det bare nasty. Og så, i sidste ting, det er, at det smager af melorm. Man kan lige så godt sutte på, og så får man chokoladen i stedet for at knæse det. Så er vi tilbage efter første runde. Nu kommer vi til challenge-runden, hvor det er, vi simpelthen alle sammen har en challenge, vi kan stille til kredsen. Du starter.
Ja, undskyld. Jeg challenger Gregers til, den der billigsmagning. De her, de lugter hundekiks. Det er lige noget for dig. Hvor fuck er benene henne? Jeg kan se dens ansigt. Det her, jeg ved fandme ikke, hvad det her er. Vi prøver. Godt knas. Ja. Man får lidt sådan en man føler, man skal hoste lidt. Lige til at starte med smagte af et hint af hvidløg. Så det kunne jo være, det var stegt i noget i den stil. Men nu er det Carstens tur, der udfordrer en, der skal udsættes for noget. Det er til dig. Det var placeret til dig. Er det til mig? Det er placeret til... Det er jo nogle fantastiske... Jeg tror sgu, det er til dig, Chris. Ja, men altså, det er sådan nogle små sataner her. Nej. Ja, ind med det. Ind med det. De smager jo simpelthen fantastisk. Kan du ikke mærke, at man bliver sådan lidt... Hvad? Ja, simpelthen. Ej, fuck, du stinker af den der... Du stinker lidt af hundemad. Vil du kysse? Bænkebider fakta. Ja. Vidste I godt, at bænkebider, de har DNA sammen med krebsdyr? Det er faktisk noget dyrt, når vi sidder her og spiser sådan noget Michelin. Det skal I huske, det med storene, det er den vise mands ord. Bob Ja, han har Bænkebider. boet ude i Rebe Bob Bakker, Bænkebider. så han ved, hvad han snakker om. Det er jo næsten som at spise en... Men vil du udfordre en? Er det muligt at udfordre mig selv? Det må du da godt. Ja. De ser så cool ud alle sammen. Ja, så jeg synes bare, du skulle tage en af hver. Du snakker mit sprog. Vil du have nogle insekter også? Ja, men kan jeg vælge? Bare tage nogen. Tror jeg godt, jeg vil have lidt mad. Tak. Ja. Du ser godt ud. Fuck, hvor klamt. Det er bare en god blandet slægtpose, det her. Så er det fredag. Shit. Ja. Det er simpelthen bare alt godt for jorden, det her. Men det danser jo på min tunge. Jeg føler mig i himlen. Føler dig i himlen. Føler du Gud, han står og puler dig med masser af insekter. Men det er jo så smukt. Det er som jeg er tilbage i min lille hule. Hele min lille bænkebider-familie. Det er så godt. Jeg fik lidt bænkebider galt i halsen. Ja, de kan godt have en tendens til at flage lidt i ganen. Det kan jeg mærke, at jeg blev rigtig inspireret af, at du faktisk selv valgte at gøre det. Derfor så har jeg jo også valgt at tage min udfordring. Det er jo altid dejligt at dele glæden. Det jeg vil egentlig bare vil gøre, det er, at jeg vil tage en håndfuld af dem her, og så bare køre det ned. Så vil jeg gerne have, at Christen han joiner mig i det her ritual. Hvad for en vil du gerne have? Jeg vil gerne have, at du tager den der, fordi der er flest i. Her, mand. Nej, mand. Ej, jeg skal have mere. Prøv at se min hånd. Ja. Mere. Det er altså en god aftensmad, det der. 3, 2, 1. Nu. Og kan vi smage op. Det er jo det der. Og det kan jeg ordentligt. Ej, hvor er det klamt. Vi skal... Ej, hvor er det ulækkert. Vi skal lige have noget mere papir. Cut. For helvede, Ellie. Cut. Vi laver selv. Vi er tilbage efter en mindre pause. Ja, jeg udfordrer dig, Carsten, til nogle forskellige her. Jeg laver lige det, man kalder Mattis Mix. Ja, der er Carsten. For helvede, Carsten. Dem vil han gerne have. Og så skal vi lige have lidt knust også. Ja. Lige lidt krømmel på. Ja. Er det ikke... Og det er biller. Og så lige, for vi lige gør det sådan ordentligt, så... Så, Carsten, så skal du bare have din dejlige hånd frem her. Og så er det bare ind i skrutten med det, og så ja. Ja, lige præcis. Så kører bussen. Ja. Det er han bare klar på at æde nu. I en mundfuld. Ja. Så... Ikke pille. 2, 1. Ind med. Er det helt ind? Sådan. Så tykker vi. Og så tykker vi ikke. Det betyder, at man bevæger kæben op og ned. Ja, op og ned. Lige præcis. Stille og rolige bevægelser. Langsomme bevægelser. Kan det noget, Carsten? Normalt, når jeg spiser på bænkebider mix, så er det ikke helt den reaktion, som jeg får. Jeg tænker, at det smagte okay. Så har vi faktisk tænkt os at runde af, men inden da vi gør det, så har vi simpelthen lavet Bob Bænkebiders Matador Mix. Og det består af faktisk alt det lort, vi lige har været igennem. Fuck, det ser ulækkert ud. Carsten, du skal ikke sidde og maltraktere det mere, end det er.
Og så er det bare op i næven med... ja, med, Hvad består mixen af Bob Bænkevidde og Bob? Det er jo alle de fantastiske små væster, det her. Det er jo alle de lille... Ej, lad være med at sige, at det er væsener. Det er det. Det kan Ja, det ved jeg godt, men det er Alle de bare så dejlige meget små klammer. melorm, alle de her... Jeg ved sgu ikke, hvad det her kæmpe krafttumor det er for noget. Det ligner lidt sådan en indtørret rosin med chokolade på. Er det chokolade? Det Ja, det er jeg, det. Det er hvidt chokolade. Men det finder vi ud af. 3, 2, 1. Med kraftet af min fucking kæber. Bare begge billeder barbecue big pis. Bare begge billeder barbecue. Ej, det smager dårligt, det der chokolade. Fy for helvede. Har du... Nu er jeg at brække mig i hovedet. I elsker Bob Bænkeviders barbecue Bob Bænkevidder mix. Det er altså bare fantastisk. Jeg får gåsehud af det der pis. Fy for helvede, mand. Men jeg vil gerne sige tak, fordi I valgte at se med på den her virkelig dejlige video, som var virkelig fed at lave. Hej. Hej hej. Ej, jeg får virkelig meget gåsehud af det der.